FC Midtjylland skal en tur til Farum her efter landsholdspausen, og det er jo med en ny mand i spidsen for holdet. Thorup er røget til Belgien. Så må vi se, om U19-træneren, ja, der er blevet forfremmet, om han kan... Det er jo lidt en overraskende udvikling. Hvis man er U19-træner i Herning, så kender man jo alle de spillere på Nordsjællands hold, hvis vi overvejer i forvejen, ikke? Det er dem, det har han jo mødt weekenden inden. Nej, spøg til side. Det ændrer jo næppe den helt store spilstil. Nej, han kender jo klubben indenfra. Det, ja. Jeg tror ikke, vi kommer til at se de store udsving. Ja. Jeg går bare efter mål. Og når jeg siger bare, så er det fordi, at det virker logisk mellem de her to hold. Det har været voldsomt underholdende de seneste mange gange, de har mødt hinanden. 7 gange i træk har begge hold scoret i deres opgør. 9 af de seneste 10 havde mindst 3 kasser. Der var 5 mål i FC Nordsjælland seneste 2 hjemmekamp. Jeg spiller det, der hedder Asian over 3. Så hvis der kommer lige 3 mål for en skud retur mere, så får jeg over til 1,80. Midtjylland topper ligaen, men har kun fået 6 point på udebane. 3 uafgjorte og kun 1 sejr. Og så møder de så ligaens tredje bedste hjemmehold, og alligevel så spiller jeg det rene total. Og det gør jeg, fordi at Nordsjællands 4 hjemmesejre og mange mål, det er så kommet mod hold, der ligger under dem i tabellen. Ja. Og nu møder de så. Nu er det jo det er den sidste kamp i første halvdel. Ja, første halvdel af sæsonen, ja. Af grundspillet, ikke? Og man noterer sig jo, at Nordsjælland indtil nu har tabt de 4 første opgør mod de andre hold, som var med i slutspillet i foråret. Det er jo lige præcis det. Og der er ikke nogen af de hold, der er bedre end Midtjylland. Nej, så Nordsjælland, de har altså lagt sig på den der 6. 8. position og slår holdene under sig, men har meget svært ved dem, der ligger over sig. Og det tror jeg altså, Midtjylland udnytter og spiller derfor det rene total.